Hey guys, jeg ved godt, vejret har været noget røvpisse kedeligt, men altså, det begynder så småt at klare op nu her, så kom glad. Jeg har jo fødselsdag i dag, så jeg tænker bare, at vi skal drikke nogle bajer og høre noget fed musik sammen. Altså, der er selv lidt mennesketomt herude herinde, så kom og join mig. Altså, jeg bliver i hvert fald noget tid nu her, og så tænker jeg, at det klarer op nu her. Nu er det holdt op med at så drøbe, så... Så kom glad og kom frisk til denne demo. Skal vi have den her med her? Det skal være. Så I overfalder sig en brugstam simpelthen med skilte. Så nyder i dag. Vejret gør det mørkere og mørkere. Få en vaccine til en brugstam, ja. Det er lige indgangsbilletten til at blive dræbt. I morgen. Åh ja, der er vipse her, selvom det... Ja, ja. Det føles som efterår. Så er ham der havde stadig, han ønskede ham til at velkommen. Ja. Så sagde jeg, brugstrøm, jeg har lige noget til dig, og så gav jeg ham den her. Den kan du læse. Vil han tage imod den overhovedet? Nå. Jamen, jeg tænker også, at jeg skal begynde med at have sig det så snart igen. Jeg gerne vil sigte ham for. Så skide godt. Ja. Jamen, altså, han skal også indklædes for mor. Og så sagde jeg, hvad gør jeg så? Jeg vil gerne anmelde dem alle sammen. Så skulle jeg ringe 114, tror jeg. Gjorde du så det? Mette Frederiksen, drønningen, som bruger sammen frimolog. Hvad hedder det? Kan du godt få det? Michael Christiansen, ham der styrer medierne. Ja, ja. Har du taget det hele? Jeg skal bare tage dem lige her. Er det okay, det kommer på YouTube, det her? Bare det med dit navn. Ja, det må du gerne. Yes. Det var det skide godt, det med også Magnus Heunicke og Mette Frederiksen, der kæmper mod. Ja. Så er vi til dansedemo her, og står lige over ved politikken. Det lige holdt op med at være regnvejr igen. Nu har jeg også fødselsdag i dag, så ja. Men vi sidder her og får det til Sigge, og nogle håndmad og lidt øl og sådan noget, så vi hygger os rigtig meget, men vi er kun 10 mennesker og sådan noget, alt i alt, altså. Så nogen herovre samlet til, har sat musikanlægget op, så vi kan se, jeg har flag på herinde. Jeg har fødselsdag i dag, så jeg har, hvis jeg lige kan se det her, jeg har nogle flag på her. Så ellers så holder vi noget dansedemo her, og så vi har fået regntøj på, og ja, vejret er altså ikke helt af mere i dag. Så står lige for en politikens hus her lige i læg her. Så er regnvejret holdt op, og vi er i gang med fest og farver, og jeg har fødselsdag i dag, så vi fejrer lidt her og der, og vi fejrer frihed for Danmark og for menneskeheden. Så coronapas og vaccinefri og dansedemofri, det er bare, det er så godt det her. Det er skide godt det her. Så vi er måske med 20 mennesker her. Det er også fordi folk frygtede regnvejret. Men selvom vi får noget drik, så har jeg fået på gode samtaler med forbigående folk. Folk der kommer forbi og hører på os. Nogle vil gerne høre på os, andre synes vi er helt wacko. Men altså, det er vi jo vant til, så fritidskæmperne er samlet her. Så er det den 27. august kl. Halv 9 om aftenen. Og vi fritidskæmper er samlet her over på pladsen her. Jeg var lige en tur over 7-11 over kiosken, så ja. Selvom vi har fået noget drik, så har vi fået et par gode samtaler med folk, som... nogle er blevet vaccineret med Moderna eller Pfizer, men nogle af dem, også danskerne, vil gerne lytte på os alligevel. Og så vil nogen gå hjem og tænke over det. Altså, hvad det er, vi siger. Altså, så allerede der er der et thumbs up. Altså, ja, jeg har lige en spiritusflaske i hånden. Så vi er samlet herovre på bagom rådspladsen, som vi kan se her. Københavns rådhus. Og der er gang inden. Vi er stadig kun de her 20 mennesker, men altså, nu er aftenen jo ung, så der kan det også ske meget. Der sidder nogle fritidskæmper herovre, og så resten her. Og der er der sat i gang inden. Yeah.
når det synger, så er det også for mig. Thank you.
Hallo, skal vi bare ramme lov? Prøv at se, hvor mange der kommer. So that's why we are gonna do the second song. It's actually a Danish song, but it just had its international debut. So, do you know what no jab, no crab means? Do you know what jab means? No jab, no crab. No jab, no crab. When the moon is in the seventh house and Jupiter aligns with Mars, then peace will align the planets and love will steal the stars. It is dawn of the age of Aquarius, the age of Aquarius.